I dag der vil jeg prøve at lave kedelig kylling. Der er faktisk ikke noget, der er svært at lave rigtig godt end sådan noget kyllingebryst uden skind. Men det kan man nu godt. Der skal bare masser af smør i, og så salt, og så den rigtige temperatur og den rigtige tid. Så bliver det, og jeg er som sædvanligt tændt på P, og så sætter jeg pandens temperatur til 140, så jeg kan få kogt vandet ud af smøret i en fart, uden at det sprutter ud over det hele. Og mens jeg venter på det, så salter jeg lige kyllingebrysterne. Et jævnt lag på hver side. Nu det holder op med at bruges, det har taget cirka et minut, så skruer jeg op på 170, fordi det er den magiske temperatur til det her. Jeg har forsøgt virkelig mange forskellige ting, 150 og 190 og 200. 170, det er den, der virker. Så jeg starter lige stopuren, og så skal de have 2 gange 6 minutter. 6 minutter på den ene side, 6 minutter på den anden side, og så er de færdige. Og hvis du har lyst, så kan du godt vente den sådan ind imellem. Det gør ikke noget store forskel. Så er der gået 6 minutter. Der dufter herligt af smør her. Nu skulle de så gerne være færdige på den ene side. Jeg har ikke kigget. Det kan vist godt gå. Så er der gået 12 minutter. 6 minutter på den ene side, og 6 minutter på den anden. Og de er også en fin brune på undersiden. Nu skal de bare hvile 5 minutter, så at safterne de lige holder sig ind i kødet, når vi skærer det. Hvis de kyllingebryst er meget lille, så skal den kun have 10 minutter. Men sådan en almindelig størrelse kyllingebryster, de skal have 12. Og den her metode, den har jo sådan en fordel, at den efterlader alt det her lækre pandesmuld, som man kan bruge til at lave en god brun sovs med. Og det ironiske er, at den her opskrift, den har jeg faktisk brugt ret lang tid på. Jeg har prøvet forskellige ting, sous vide metode, og så bruning til sidst, og jeg har prøvet med høje temperaturer, med lave temperaturer i lang tid. Og til sidst så fandt jeg ud af den her 170 grader i 12 minutter. Den er faktisk rigtig god, og jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg kommer til at sous vide kyllingebrysterne mere, som jeg ellers har gjort, fordi de her de bliver utrolig saftige, og de får en bedre stegeskorp, fordi de får stegeskorp i længere tid, end man vil gøre, efter man har sous videret dem. Så jeg synes, det her det er det bedste kompromis. Og hvis man lægger mærke til det, så er der ikke trukket ret meget væske ud af de her kyllinger, mens de har ligget og hvilet. Og det er ret tydeligt at se, at de er utrolig saftige. Og smagen, de er ikke bare saftige, de er også møre. Og den har en god, rigtig kraftig smørsmag, og der er salten, og så det der kylling, der er sådan ligesom røget ned og bliver stegt med. Det der kyllingesaft, det gør, det er nærmest ligesom en barbecue-kylling. Jeg har aldrig fået en bedre kedelig kylling. Perfekt metode at lave kylling på. Så det skal du prøve.